indsprøjtningspumpe Audi VW Bosch VP44 udluftning. Hej, i dag vil jeg vise dig, hvordan du udlufter VP44 indsprøjtningspumpen. I mit forrige video vidste jeg, hvordan man fjerner denne pumpe. Hvem ønsker at se denne video, skal du blot klikke øverst til højre. Vigtigt. Efter injektionen pumpeudskift motoren starter ikke med det samme, fordi først indsprøjtningspumpen med dieselolie fyldt, og efterfølgende skal udluftes. Indsprøjtningspumpen smøres af dieselolie, og uden at det ville bryde. Vi kan se, er det venstre rør tilbage til brændstof, og fremme den rigtige slange til brændstof. Jeg nu fjerner slangen fra afkastet brændstof fra brændstoffiltret. Og nu lukker jeg manuel vakuumpumpe til slangen direkte. I vakuumpumpen har en pil, der angiver strømningsretningen. I den angivne retning nu strømmer brændstof. Før jeg begynder med udluftning, jeg er nødt til at fylde brændstofpumpen med diesel. Til dette trin bruger jeg frisk dieselolie og en sprøjte med en nål, og derefter suge disse på det. Forsigtig. Fare for kvæstelser. Jeg nu åbner skruen af dieselflowkammer, og skub forsigtig nålen i indsprøjtningspumpen. Jeg fylder en meget indtil pumpen er fuld. Nu jeg skruer helt tilbage røret på dette punkt. Nu åbner jeg skruen af diesel tilbagevenden kammer, og også skub nålen i indsprøjtningspumpen. Igen, jeg fylder en meget indtil pumpen er fuld. Nu jeg skruer helt tilbage røret på dette punkt. Jeg starter nu med udluftning.
Her kan vi se, hvordan luften suges ud af linjen. I pumpe ind til vakuumpumpen, indtil der ikke længere luftbobler i linjen længere. Endelig vil jeg lukke brændstofreturslangen til filteret igen. Jeg håber, jeg har hjulpet dig, og jeg ønsker dig meget sjov på arbejdet. Disclaimer, der er ingen garanti, og ingen garanti for nøjagtigheden og fuldstændigheden af de viste værker. Spørg en professionel mekaniker med licens, før de forsøger at reparere sig selv. Venligst lovbestemte sikkerhedsinstruktioner for at få ingen personskader. Tak. Farvel.